Fra Isabella har vi rigtig mange forskellige lamper, som man kan bruge, når det bliver mørkt, som det er lige nu. En af dem står jeg med i hånden her, og det er vores Isabella Trip Light. Og den tænder man simpelthen bare ved, at man lige vipper den ud her. Jeg skal nok vise jer, hvor vi kommer ind. Så kan man faktisk bruge den som lommelygte her. Om vi vil gå den vej eller den vej, når det er mørkt, jamen, så er den super, super god. Den er genopladelig, så det vil sige, at vi lader den, og så har den cirka alt imellem 4-5 timers lystid på en batteriopladning. Og ellers så kan vi bruge den som lommelygt her, hvor vi skal finde måske hjem til vores telt, hvor det er blevet lidt mørkt. Og det gode her med triplighten, nu slukker vi den lige her, det er, at vi har det her håndtag her, og den passer faktisk på stængerne på teltet. Så hvis vi nu vil have lys over bordet, nu har vi godt nok lampen her, men hvis vi nu for eksempel vil bruge triplighten til det, så kan vi slukke den almindelige lampe, og så kan vi sådan set tænde triplighten, og så har vi et fint lys på vores bord her. Den kan sætte på stængerne, som vi har her, eller alternativt så kan man købe sådan en fin holder her til den, så den kan stå på bordet. Og der kan man også lige klikke den på, og så kan den stå her og lyse på bordet, og man kan flytte den rundt fra den ene ende af bordet til den anden ende af bordet. Og ellers så har vi den ganske almindelige bordlampe, som vi har her, som man kan tænde, og så har man et fint lys over bordet. Og der er vores ledning monteret på, og ledningen her er rigtig, rigtig fin. Du har selvfølgelig tænd, og så har du sluk, når vi tænder, og hvis vi ellers holder knappen inde her, så er der faktisk lysdæmpning i, så lampen skulle gerne lige så stille og roligt her have noget lysdæmpning, og hvis vi så synes, vi gerne vil have lys igen, så trykker vi lige en gang mere, og så tænder lampen igen, og alternativt så kan vi bare slukke den helt, hvis vi ønsker det, eller tænde den. Det gode ved den her ledningsholder fra Isabella, det er, at vi har en rigtig, rigtig lang ledning på her, som kan nå hele vejen herude fra, ind til teltet og ned, og så finde det strømstik, vi nu har nu. Der er 7 meter ledning på. En anden lampe, som vi har, som jeg lige vil fortælle om, det er vores clicklight, som sidder her. Og den sidder i strømstikket hele tiden, men der er simpelthen en tænd- og slukknap her, så vi kan lige trykke en gang her, og så har vi lys på, og vi kan trykke igen, så slukker vi. Og hvis vi tænder den og holder knappen inde, så har vi lysdæmpning i, og vi kan tænde den igen til fuld blus. Og den passer på stængerne. Nu har vi sat den på en stang her, men hvis man nu ønsker for eksempel at flytte den fra et sted til et andet, jamen så klikker man simpelthen af stængerne. Ledningen er igen her rigtig, rigtig lang, så man har mulighed for at placere den mange forskellige steder i teltet. Og vi ønsker den her på en overlægger, som vi har her, jamen så kan man gøre det. Og igen, ganske almindelig. Slukker den, tænder den igen, og lysdæmpning, hvor vi kan skrue op, eller vi kan lige så stille og roligt skrue ned og få lidt hyggebelysning. Så fra Isabella har vi altså rigtig meget forskellige lys til forteltet, som man kan købe.